fint ind og sådan nogle ting, og hun er så hurtig, så hun kan godt. Men det er også noget at få trænet dig i, og det er super at gøre det her. Go! Sende. Sende. Og der kunne du godt sige, hvis du så lige har lidt mere mod her. Ja, for jeg skal bare med den vej. Ja, det er fint. Så det er, jeg skal turde kigge på. Skal jeg også kigge på min hoved undervejs? Nej, jeg laver 5 her. Så skal du skubbe igen allerede. Det er bare på. Er der flere allerede til jer? Ja, der er fuld fart på så. Hvad hvis du skal blive? Super. Jeg skal jo tænke på bare det. Ja, jeg vil vise det. Go. Det stykke, jeg har. Fordi jeg kan godt mærke, at jeg bakker. Hej Chris.